Brøl. Hop nu. Kom nu, Freddy, nu. Brams, ned i. Bedste der bare hoppe i. Ja, og så bare svømme. Fuck, hvor er det klamt, ikke? Bare hoppe i og svømme. Du slår mig først, jeg kommer lige efter det over. I lader være. Hvis ikke har lyst, så lad bare være. Ned nu! Nu, Freddy, kom ned! Hvor er det ulækkert. Hovedet under, Fred! Det er over det. Nej, hvor er det dejligt. Det er da skide godt. Ej, hvor er det klamt. Det er sgu da ikke slapt. Det er da dejligt. Det er sindssygt klamt. Ja. Bare tag det roligt. Freddy, han vil ikke ned med hovedet. For 10 euro, ja. Og bremser noget første runde. Ej, lort. Tilbage! Kom nu, Brams. Ej, lort at tisse ned i det der vand der. Så ligger der sikkert en ordentlig flyder den. Nej, der gør sgu ej. Det er jo fordi shipper så flået ud. Freddy får en flyder. Så bare start. Tænk, vi gjorde det sgu. Jeg havde ikke troet. Bare tag det roligt, Frederik. Brams er ikke god til at svømme. Nej, de laver det med avler. Det er de der kødpølser. Kom bare. 75 kroner i de ting der. Ja, det skal du ud med. Det er en god time. Kom så, bønne, dreng! Ja, hvad man vil sige. Brams, svøm nu! Vi har ikke givet penge for at se dig soppe. Jeg fik mig noget, det var det ulækkert. Det er sgu godt nok. Kom bare. Hvor har vi håndklæder, dreng? Kom med håndklæder. Anders, du stopper lige jakker, så tager jeg lige Frederik. Ja. Kom nu. Kom, Frederik. Bare hiv dem med i. Ja, Anders, giv mig lige en hånd her. 2 mand tager de jakker, men jeg tager lige Frederik. Anders, du hjælper mig lige her. Væk. Kom over. Kom med dig. Ja, prøv det. Ja. Kom nu. Man kan se din røv, Freddy. Godt, dreng. Kom fandme nemt 20 uger. Ja, det er hårdt,